Teaterlinjen, det gør jeg lige også. Og vi tænkte, at vi ville noget i dag. Og det er en sketch, som er lavet af Monty Python. Og den hedder The Argument Clinic, og den har vi oversat til dansk. Ja, så jeg håber, at vi synes, det er sjovt. Er det her det rigtige rum til diskussioner? Det har jeg fortalt dig. Nej, du har ej. Jo, jeg har. Hvornår? Lige nu? Nej, du gjorde ej. Jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Det gjorde jeg. Nej, du gjorde ej. Jeg er helt sikker på, at jeg gjorde det. Nej, du gjorde ej. Jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Jeg gjorde. Nej, du gjorde Jo, ej. jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Jo, jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Jo, jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Jeg skal lige høre, er det her 5 minutters diskussion, eller er det her en halv time? Bare lige 5 minutter. Ja. Okay. Nå, men uanset hvad, det gjorde jeg. Det gjorde du i hvert fald ikke. Det gjorde jeg. Nej, du gjorde ej. Jo. Nej, du gjorde ej. Det var jeg gjorde. Nej, du gjorde Jeg ej. er slet for en ting på det rene. Jeg er 100% sikker på, at jeg gjorde det. Jeg er 100% sikker på, at du ikke gjorde. Det var jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Det var jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Det var jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Gjorde. Nej, du gjorde ej. Det var jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Det var jeg gjorde. Nej, du gjorde ej. Det gjorde jeg. Nej, du gjorde ej. Det var jeg gjorde. Prøv nu at høre, det her det er jo ikke en diskussion. Jo, det er. Nej, det er ikke bare modsigelse. Nej, det er. Jo, det er. Nej, det er. Jo, det er. Så du modsiger mig. Lige der. Nej, jeg gjorde det. Jo, du gjorde. Jo, jeg gjorde det. Jo, du gjorde det igen. Nej. Jo, nu gjorde du det igen. Sludder. Jamen, prøv nu at høre, det her, det er jo åndssvagt. Nej, det er. Jo, det er. Jeg kommer her for at få en god diskussion. Nej, du kommer her for at få en diskussion. Ja, men diskussion er ikke det samme som modsigelse. Jo, det er. Nej, det er ikke. En diskussion er en sammenhængende proces af udtalelser, der skal bruges til at opbygge sit synspunkt. Det er. Jo, det er. Det er ikke bare modsigelse. Det kan være. Nej, det kan ej. Men prøv at høre. Hvis jeg skal diskutere mod dig, så bliver jeg automatisk nødt til at have det modsatte synspunkt. Altså. Ja, men det er ikke bare at sige, nej, det er ej. Jo, det er. Nej, det er ej. En diskussion er en intellektuel proces. Modsigelse er sjov nok at sige det modsatte af alt, hvad den anden person siger. Nej, det er. Jo, det er. Jo, det er. Det er det i hvert fald ikke. Jo, det er. Nej, det er. Jo, det er. Nej, det er. Jo, det er. Prøv nu lige at høre her. Godmorgen. Hvad? Ja, det var det. Godmorgen. Det var lige ved at blive interessant. Beklager, men de 5 minutter er gået. Det var i hvert fald ikke 5 minutter, det der. Jeg kan desværre ikke diskutere med dig, medmindre du betaler. Hvad? Ja, altså jeg kan ikke diskutere med dig, medmindre du betaler for yderligere 5 minutter. Altså, sådan er reglerne. Jamen, det var da ikke 5 minutter. Kom nu. Ej, det her, det er jo åndssvagt, altså. Jeg kan ikke betale, jeg kan ikke diskutere, medmindre du betaler. Okay. Nej. Nå, Hvad? det var ikke 5 minutter, det der før. Jeg har sagt til dig, at jeg kan diskutere med dig, medmindre du betaler. Jamen, jeg har jo lige betalt dig. Nej, du har ikke. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Jo, jeg har. Nej, du har ikke. Aha. Men hvis jeg ikke har betalt dig, hvorfor diskuterer du så stadig, hva'? Der fik jeg dig. Nej, det gør jeg. Hvis du diskuterer, så må jeg jo have betalt dig. Det er ikke nødvendigvis. Jeg kunne jo diskutere i min fritid. Jeg har fået nok af det her. Nej, du har ikke. Hold nu kæft.